Hænderne op. Lige nu. Jeg er ligeglad, at komme til næsten til at skyde dig. Hænderne op. Så bukser ned i landet. Og du har heller ikke nogen bukser på. Hvad er du for en? Bak med de penge. Kom nu, giv mig de penge. Ja, kom nu, giv mig. Okay. Ja, det går seriøst ikke. Fucking nederen. Jeg kan simpelthen ikke klare det her lige. Det kan jeg ikke lade sig gøre. Jeg har bare ikke nogen at spille med andet end Karl, men han er lige væk lige nu. De vil så gerne have en overlæsplæm, men jeg har simpelthen ikke nogen at spille med. Det er simpelthen så træls.